Hvis jeg skulle beskrive det med et ord, så vil det nok være kaos. Det har bare været kaos. I hvert fald for mit velkommen. 3 måneder siden. Træningslejr. Alt gik så godt. It's the G-vlog. God ben, god tal. Gode vibes. Og så... ja, så begyndte det lige pludselig med et opkald at blive til kaos. Kørt 150 watt og hyperventileret, og kroppen siger bare nej. Og siden der har jeg bare været syg på strid. Jeg har ikke kunne komme ind i en god rytme igen. Og altså nu er det 2 dage til løb, og jeg skal gøre den længste løb, jeg nogensinde har kørt. Og jeg har ligget i seng hele dagen med hovedpine og smerter. Så jeg håber bare, at jeg får lov til at køre på fredag. Det håber jeg.